Vi er nået til opgave 2, og vi ønsker at bestemme den fuldstændige løsning til en differentialligning, der er på formen y mærke lig med b minus a gange y, også kaldet forskudt eksponentiel vækst. Vi starter med en sætning. Den fuldstændige løsning til differentialligningen y mærke lig med b minus a y er givet ved y lig med b over a plus c gange e opløftet i minus a x'ene. Det er altså en fuldstændig løsning til differentialligningen. Og vi vil nu give et praktisk eksempel på, hvordan man udregner det i Mabel. Vi tager udgangspunkt i et eksempel, der hedder y mærke lig med 36 minus 6 gange y. Og vi ser, at det er på formlen af differentialligningen ovenover, hvor b og a selvfølgelig bare er konstanter, 36 og 6 her. For at udregne den fuldstændige løsning, så definerer vi vores differentialligning i mærke af x, husker vi, fordi den Mabel vil have det som en funktion, lige med 36 minus 6 gange y x. Vi benytter Mabel-funktionen dsolve og indsætter egentlig bare vores differentialligning. Og vi ser, at vi får et resultat ud, hvor vi har 6, fordi at 36 som er vores b over 6 som er vores a giver 6. Det er altså vores BA det her, gange plus e opløftet minus 6, det er vores a, der er kommet derop, og så c1 herover, som er altså bare konstanten c, og Mabel har bare byttet lidt rundt på rækkefølgen. Vi kan så ydermere udregne en partikulær løsning, hvis vi ønsker at finde en løsning, der går gennem et punkt. Det kunne fx være punktet P, som hedder 0, har koordinaterne 0,8. Der har Mabel også en smart funktion. Vi kan definere en begyndelsesbetingelse, og vi siger, at det er det sted, hvor x er 0, er y 8, og vi definerer den igen. Vi bruger igen dsolve. Og indsætter nu vores differentialligning og vores begyndelsesbetingelse. Vi får nu en partikulær løsning. Vi ser, at vores C1 er byttet ud med et total. Det svarer fuldstændig som når man i hånden sætter y-koordinaten ind på y's plads i den fuldstændige løsning heroppe. Og x-koordinaten inde på x's plads. Vi kan jo prøve at regne det ud ved hjælp af solve i stedet for. Vi har vores fuldstændige løsning heroppe, som vi lige markerer nu. I stedet for vores y er 8, og i stedet for vores x heroppe er 0, og vi kalder den bare c, og vi ønsker at bestemme c for at få vores c-værdi, som vi kan sætte ind i den fuldstændige løsning, og derved få en partikulær løsning. Og vi ser, at den giver 2, som jo netop er konstanten c op i vores partikulære løsning.